Jamen det vi ser her, det er jo så vores vindmølle og vores solcelle. Og de opererer ved lidt lavere effekter. Vindmøllen kan klare op til 55 watt under ideelle forhold, og det er meget med udslag i vind, og hvor vinden kommer fra. I kan se, den drejer en del rundt, og det er ikke så optimalt. Hvorimod hvis man havde sådan en ude på havet, eller højt hævet, så ville du få en mere fornuftig udnyttelse af vinden. Nedenunder den, så har vi så en solcelle, og den kan cirka give 10% af det, som der kommer ned fra solen. Det er jo så 1000 watt, og 10% det er så 100 watt. Og de er lidt dyre og kræver en del overfladeareal. Hvis det var vindstille, og solen ikke skinnede, hvor lang tid ville I så kunne køre uden at få tilført noget? Vi har en hel del batterier, sådan at vi både har en del at give af, men også har en del at lade op på. Så vi vil kunne køre ret lang tid. Vi vil kunne køre 48 timer i træk. Fordi vi har højeffektive forstærkere, højeffektive højtalere og højeffektive lysdioder til vores lysshow. Så vi vil kunne køre rigtig lang tid på den energi, vi opfanger her.